I dag vil det komme nogle klip i den her video, fordi jeg skal lave en lille bitte unboxing. Jeg optager den sejt, den vil nok komme ud lørdag morgen. Formiddagstid. Det er fredag aften. Jeg har været ude og købt 2 ting. Jeg har købt et spil, og så har jeg købt den her. Gæt. Det er noget, jeg har prøvet at bestille i lang tid, den her store pakke. Men vi kan tage den lille pakke først. Det bliver en kort unboxing. Jeg gider at pakke det hele ud. Så. Begynd at gætte. Tryk på pause, og så gæt, hvad det bliver. Er I klar? Det har jeg. Det er et spil, jeg ønsker mig egentlig utroligt. Jeg ønsker mig det, og jeg synes, det er så et fedt spil. Seriøst. Det er et fedt 2D. Det må bip noget. Spil. Jeg har set mange YouTuber spille. Og så tænkte jeg, det vil jeg da selv prøve. Da. Så. Ja, så købte jeg det til et gameshop til 150 kroner. Jeg havde et gavekort til 150 kroner. Og der er det heroppe. Lad os gå hen til en stor ting nu. Bucket. Godt. Sæt videoen på pause nu. Og så gæt. Det kan lige kameraet her. Tadam! Nyt headset. Creative Sound Blaster. Teknik 3D Alpha, og det er et jeg bestilte for 4 uger siden, og det er aldrig kommet. Så nu er det kommet. Nu har jeg været ude i ekspert og købt det. Så det er da awesome. Det er sådan skal vi ikke finde. Det er mega awesome, at jeg købte det her. 500 kroner har kostet det godt. Nu kommer der den der. Men jeg kan ikke, du kunne købe en billet i stedet. Ja, det kunne jeg godt, men jeg gad ikke vente. Og ja. Så jeg vil sige tak fordi I gad så med i den her video her. Og I kan lide videoen. Like, subscribe. Og skriv en kommentar. Og så husk hvad jeg sagde i sidste video. Så fortæl det til jeres venner, familier, postkort, til alle dem I kender. Så jeg vil sige tak fordi I gad så med. Halløj så YouTube. I dag vil jeg vise mit nye setup her. Jeg har ikke fået en ny computer. Det er mit nye setup. Videoværs noget. Så jeg håber I vil kunne lide den her video. Jeg har fået lavet lidt om. Min seng stod derovre en gang. Og min computerbord stod derovre en gang. Nu har jeg sat min computerbord herover. Så. Det. Og så mit fjernsyn det er sådan et følelse. Jeg får lavet lidt om, ja, så vi kan se. Men jeg får lavet lidt om i dag, fordi jeg ved det ikke, fordi jeg gad, fordi jeg vil, og fordi jeg havde lyst til det, så det har jeg så brugt en lille times tid på, og det var om her. Ja, computer, bærbar, og min Logitech, og min Logitech. Jeg skal så her, og her er mit nye headset, og her er mit nye spil, Terraria. Det vil køre over Steam, så jeg håber I kunne lide den her video. Tak fordi I gav så med.